aften og velkommen til programserien Din Stemme. DK Syd bevæger sig i dag over grænsen. Vi kigger på de to politiske organisationer i de to mindretal i dansk-tysk grænseland. SSV i Sydslesvig og Slesisk Parti i Sønderland. De to gæster, Stefan Seidler, der som spidskandidat for SSV har sat kursen mod Berlin. Velkommen til dig. Og formanden for Slesisk Parti, Carsten Leth Schmidt, der begrænser sig til Sønderland. Velkommen også til dig. Stefan Seidler, hvad er et godt resultat for SSV ved valget til den tyske forbundsdag den 26. september? Jamen, det er et sted omkring 40.000-50.000 stemmer, fordi det sikrer os et mandat i forbundsdagen. Det er ikke sådan, at vores mandat er gratis. Vi er nemlig fritaget for den spærregrænse, som i Tyskland er på 5% til forbundsdagsvalget. Det er jo også til delstatsparlamentet, altså til landdagsvalget. Som mindretalsparti er vi fritaget. Men det betyder, at vi skal kæmpe så meget, så vi vinder det sidste mandat. Og, og det svarer cirka til 40.000-50.000 stemmer, som vi skal have for at få den plads i parlamentet i Berlin. Hvor mange stemmer fik SSV ved det seneste delstatsvalg? Vi ligger, jeg kan ikke huske tallene præcis, men vi ligger typisk der ved de der 40.000-50.000, både til kommunalvalg og til landdagsvalg. Det går sådan opad for os, og det er også grunden til, at vi har besluttet, hvorfor vi stiller op. En ting er, at det går rigtig godt for os, men en anden ting er, at det går rigtig skidt for landsdelen, og derfor har vi sagt, at vi bliver nødt til at have en stærk stemme, en stærk sydslesvigsk stemme, som sætter Slesvig-Holsten på dagsordenen i Berlin, og det er det, vi vil. Hvad viser meningsmålingerne? Jamen, der er også mange forskellige tal. Vi ligger sådan ved de mest pålidelige meningsmålinger deromkring, også omkring de der 40.000-50.000 stemmer. Vi har mensanden også meningsmålinger, hvor vi ligger noget højere, men altså, vi er et jordnært parti, så jeg har det med at tro på de jordnære ting, så vi får det ene mandat, og det er det, der er vores mål, mindst et mandat i Berlin. Carsten Leth Schmidt, hvad er målet for Slesvigsk Parti ved kommunalvalget den 16. november i år? Ja, vi skulle jo fantastisk gerne fortsætte den succes, vi har haft i Sønderborg, som jo gennem de sidste gange, vi har været til valg, har kunne udbygge den indflydelse, de har haft dernede. Og endnu en gang at toppe ovenpå der, det vil være fantastisk. Så har vi i de andre tre kommuner en udfordring, hvor vi egentlig gerne vil tilbage til den styrke, vi har haft i 2013-valget. Hvad har I i Sønderborg? Jamen, i Sønderborg har vi jo 5 mandater lige nu, og der må man sige, at det er lykkes med medvind på cykelstien og det hele. Hvis vi kan få de 5 igen, det vil være rigtig fint, og så gør det jo ikke noget, at der er højt til loftet i Sønderborg også. Det virker som om de to mindretalspartier har sådan en form for indforstået mindretalssympati med hinanden. I giver flere gange udtryk for, at I er enige om store politiske spørgsmål. Hvad er det vigtigste, I er enige om? Altså for det første vil jeg sige, at det var ikke naturligt for måske bare for 20-25 år siden, at Slesvigsk Parti og SSV arbejdede så tæt sammen, som vi gør. Vi har lige offentliggjort et fælles papir for vores grænseland, og det er det, som jeg synes er vores fælles vigtigste mål. Det er at styrke grænselandet, styrke positionerne her, sørge for, at grænsen faktisk de facto ikke eksisterer mere, men at man kan leve sammen hen over grænsen, drive erhverv, have sin familie, have sin dagliggang her, have sin uddannelse hen over grænsen. Det er simpelthen, sådan ser jeg det vigtigste for os, sådan at vi vokser sammen hen over grænsen og styrker den her region og ikke bliver glemt i skyggen af metropolerne rundt omkring os, om det nu er København eller Hamburg på den anden side. Carsten Leth Schmidt, den grænse, som jo deler, når København og Berlin bestemmer, er det den, der forener de to partier i en enighed om, at I vil ikke have den grænse, I vil ikke have den grænsekontrol i hvert fald? Altså en ting er, at vi absolut ikke kan se noget formål med at have en fysisk grænsekontrol. Det er helt oplagt i form af den måde, som systemerne er ret ens, mentaliteterne er ret ens på begge sider af grænsen. Og så alligevel er det jo sådan, at i det praktiske, der er de formelle måder at arbejde sammen på hen over grænsen jo voldsomt
bremset af, at vi har så forskellige systemer alligevel, og kulturer i forbindelse med den forvaltnings, både organisering, men også den forvaltningstilgang, man har. Og der kan man sige, der er vi jo et helt andet sted end i det nordiske samarbejde. Det dansk-tyske arbejde kører godt. Der er mange ting, der er, som vi skal være, men der er også rigtig mange steder, hvor der er små ting, der nager lidt i det daglige. Stefan Seidler, SSV træder nu ind på den helt store politiske scene. Er det et SSV, hvor hvis vi ligesom skulle placere det på sådan en rangliste, hvor 1, det står for bangebuks, og 10 står for storhedsvanvid, hvor vil du så placere SSV hen på den rangliste? For at være ærlig, opererer jeg ikke i sådan nogle skaler. Jeg kigger på, hvad er der behov for. Og det, der er behov for, er, at vi sætter vores region på dagsordenen i Berlin. Og det er der, men sandt. Udviklingen halter bagud. Der mangler støttemidler fra Berlin i vores region. Vi kan se på en trafikplan i Tyskland, hvor Bayern får 325 store initiativer igennem. Slesvig-Holsten kun 22. Vi kan se, som Carsten sagde lige før, at det er svært at samarbejde hen over grænsen, fordi støttemidlerne stopper ved grænsen, selvom vi her i Sønderjylland også har store virksomheder og store universiteter, som er med til at skabe udvikling også nede hos os. Det er de ting, vi skal have ændret, og vi bliver ikke hørt i Berlin. Vi skal slå i bordet i Berlin, når vi kommer til kort. Det gør vi alt for tit. Og det er derfor, vi vil til Berlin. Så om vi nu er bangebuks eller ej, ja, man kan sige, at vi er ret modige i øjeblikket, fordi vi tager springet, og vi tør tage derned og slå i bordet, når vi kommer til kort igen. Det er det, vi vil. Så ja, hvis vi skal operere i den skala, så er vi nok meget modige lige i øjeblikket. Men jeg tror også, det bliver belønnet, og når jeg er ude i valgkampen lige nu, så kan jeg i hvert fald mærke, at vi får ja, mange velvillige stemmer tilbage, og folk, der bakker op om os. Så jeg tror også, det bliver belønnet, det, at vi tager det her modige skridt. I den tyske formandsdag, der er der, som jeg husker det, flere end 700 medlemmer. Hvis der kommer et medlem ind fra SSV, hvordan vil man navigere i dette store parlament? Det handler om at være fokuseret. Koncentreret på de emner, der er vigtige for os. Jeg nævnte dem lige før. Det er selvfølgelig vores mindretal. Det er det at tilbyde danske og skandinaviske løsninger, og det er sat vores region på dagsordenen. Det handler om at kunne danne alliancer. Jeg har som forbillede altid det, man havde her i slutningen af 90'erne, den jyske mafia, hvor man jo simpelthen i København sørgede for at få godt med midler herover til Jylland. Det var ikke kun trafik, det var faktisk også uddannelse, når vi kigger på universitetet i Aalborg, som også er udsprunget af det arbejde. Og det er jeg ikke for fint til også at tage fat på i Berlin og danne sådan en alliance for Norden eller for Sydslesvig, hvor vi simpelthen henter midler til vores region, og der vil jeg gerne samarbejde med alle andre demokratiske partier i Forbundsdagen og samle dem om det her projekt. Hvis man skal have vigtige poster, hvor der også er indflydelse, så skal man måske ind i en lidt større gruppe overveje SSV og gå ind i en af de andre partier, de grønne, FDP eller... Vi skal ikke ind i en anden gruppe. Vi skal køre vores egen politik, og det er jo det, der gør SSV så unik. Vi har ikke nogen store centrale i Berlin, som foreskriver os, hvad vi har at tænke og gøre. Vi kan simpelthen koncentrere os på vores region og lægge fingrene imellem, når vi kommer til kort igen, og det skal vi fortsætte. Men igen, jeg vil gerne samarbejde med alle andre demokratiske partier. Det har SSV også et ry for. Det har vi haft, da vi var i regeringen i Slesvig-Holsten. Det har vi på kommunalplan. Og det er faktisk det, vi kan. Det, man ikke kender så meget i Danmark, der samarbejder. Ja, i Tyskland samarbejder man ikke sådan hen over blokkene, men det SSV i alle årene kunne, det er nemlig at bygge bro hen over de politiske skel og sørge for samarbejde, og det er det, vi vil til gavn for vores landsdel. Er der partier i Forbundsdagen, som SSV ikke kan samarbejde med? Jeg har sagt flere gange, det er de demokratiske partier, vi samarbejder med. Jeg kan ikke se noget samarbejde med Alternative for Deutschland, som efter vores fælles opfattelse i SSV figurerer alt for langt over på højrefløjen. Carsten Letschmidt, Slesvigsk Parti har valgt den stik modsatte strategi af SSV. I stiller ikke engang op til regionsrådsvalget nu. I koncentrerer jer om de fire sønderjyske kommuner. Er du som formand for Slesvigsk Parti en bangebuks? Altså, det er jo de forhåndende skrues princip, og de muligheder, vi nu har
for at få en valgkamp op at stå, hvor vi må jo erkende, at den sidste valgkamp i 2017 har jo ført til et lidt dårligere resultat, end vi havde i 2013 i tre af kommunerne. Og vi må bare sige, at vi skal tilbage til at være stærke i kommunerne, i alle fire kommuner i det sønderjyske, og så kan vi så se næste gang, om der skulle være plads til os at føre en regionsvalgkamp. Og det er simpelthen ressourcerne, vi skal have til at slå til på bedst mulig vis. Har I i dag en konklusion på, hvad der er bedst for det tyske mindretal, at have et mandat i Folketinget, som man har haft senest i et samarbejde med det, der var Centrumdemokraterne, eller at have et sekretariat, som man har nu? Nu må man jo sige, at det er tilbage i 70'erne, at vi havde samarbejde med Centrumdemokraterne, og siden 80'erne haft sekretariatet derovre, og det der med at få nogle rammebetingelser for det tyske mindretal i det daglige arbejde her, der har et sekretariat vist sit værd, at for at have en rolig og langsigtet dialog med alle partier i Folketinget, jamen der er et sekretariat en god ting. Hvis man vil have indflydelse på politik og sætte nye initiativer i gang, der ligesom støtter det grænseoverskridende samarbejde fra Berlin af, så er det jo en helt anden ambition, som Stefan han går til Berlin med der. Hvis I skal have tilstrækkeligt med stemmer, så skal I jo også have stemmer fra Holsten. Så skal I have stemmer fra den tyske flertalsbefolkning. Vil det ske på bekostning af jeres tilhørsforhold til det danske og det frisiske mindretal? Altså, ser man jeres annoncer, så det er jo ikke, jeg annoncerer jo ikke på dansk, det er jo på tysk. Så er der en risiko for, at de der bånd, man ligesom har til sit mindretal, at de bliver svorkelt noget? Altså, vi har også kampagner på dansk og plakater på dansk og på frisisk. Det er bestemt ikke nogen hemmelighed, at vi er det danske mindretals og det frisiske mindretalsparti. Vi har i øjeblikket en fantastisk opbakning i mindretallene. Jeg kommer lige fra et arrangement hos SSF, hvor det endnu en gang, altså vores kulturelle hovedorganisation i det danske mindretal, hvor det endnu en gang blev bekræftet, at de bakker op om os. Og så sent som i går var jeg hos friserne til et stort arrangement. De bakker også fuldt og helt hjertet op om os. Så nej, det bliver ikke på bekostning af mindretallet. Vores første kernekrav er, at vi skal have mindretallene på dagsordenen i Berlin. Vi skal faktisk have mindretallene, de nationale mindretal, som er i Tyskland, i grundloven. Det er et krav, vi har, og det er også det, vi går til valg på. Så arbejder vi faktisk hen over grænsen også for, at vi får mere fokus på mindretallene på europæisk plan hos EU-kommissionen. Og der har vi også en rigtig god mulighed for at sige det klart og tydeligt i parlamentet. Men når det er sagt, så er vi også et regionalt parti, og vi vil sætte vores region på dagsordenen. Det går rigtig skidt i Slesvig-Holsten i øjeblikket. Og hvis det går skidt for flertalsbefolkningen, så går det også skidt for mindretallene. Så det er også derfor, at vi har sagt, nu må det være nok. Nu skal vi derned og sige klart og tydeligt, når vi kommer til kort, og sørge for, at det går fremad med udviklingen i Slesvig-Holsten og i Sydslesvig. Når man ser jeres valgplakater, så kan man jo se, at I henviser til Norden, I henviser til Skandinavien. Er Danmark ikke politisk stueren i Tyskland mere? Jo, altså hele Skandinavien er jo meget populær i Tyskland. Man oplever jo i øjeblikket en form for... Vi skal have Norge og Sverige med for, at det er populært. Jamen, der er nogle områder i Danmark, vil jeg indrømme, hvor vi måske ikke kommer så godt af sted, når vi fremhæver dem. Og det er for eksempel flygtningepolitikken. Altså der sker ting og sager her i dansk politik, som man selv i visse partier på yderfløjen i Tyskland ikke ville kunne komme afsted med. Det siger vi også klart og tydeligt i valgkampen. Men så er der andre områder, som for eksempel digitalisering, sundhedsvæsenet, hele det sociale system, som fungerer rigtig godt. Og vi går jo ikke til valg og fremhæver den siddende, eller en hvilken som helst siddende dansk regering, som vores forbillede.
Men det er de danske værdier, og det er de skandinaviske og nordiske værdier, som er en del af vores DNA, og som vi faktisk også får rimelig stor opbakning for, også hos den tyske flertalsbefolkning. Fordi man oppe i Nordtyskland også føler sig meget mere som en del af Norden, end som for eksempel dem nede sydfra i Bayern. Carsten Letschmidt, jeg kan se på jeres hjemmeside, at det er skrevet på dansk, og ligesom at Stefan Seidlers side, Jetzt kommt der Norden, er på tysk. Og så kan jeg se, at I også gør meget ud af det, I også gjort det ved det seneste valg. Vi kan i sprog. Er I ved at, ligesom at opgive det tyske sprog og ligesom bruge det sønderjyske, den sønderjyske dialekt som sådan en adgangsbillet til at få den der fremgang, som I gerne vil have? Vi er jo politisk engageret med alt det, hvad der udgør Sønderjylland. Og at vi har en helt særlig kulturarv her i det sønderjyske, som er et mindre tal, hvis vi ser det danske perspektiv. Jamen det understreger jo bare det, som man kan som mindretal, nemlig at se på, jamen hvad har vi af stedbundne summer af ting, vi ligesom håndhæver, som holder i hævd, som vores kulturarv og som vores historiske arv. Og dem tager vi alle sammen, både det sønderjyske, men også den tyske forbindelse og samarbejdet fra østkyst til vestkyst, og koger dem sammen til det, hvad vi vil stå for. Og der er det sønderjyske jo en del, der gør det lidt hyggeligt og gør det lidt stedbundt. Men det laver jo ikke om på, at der er ingen, der er i tvivl om, at jamen, hvis der skal arbejde sammen hen over grænsen, og hvis der skal snakkes tysk, jamen, så er det jo Slesvigs Parti, der kommer ind og er garant for det. Hvis man så kører frem til den 26. september, vil du den dag om aftenen kunne se, at du har nået dit mål, nemlig en plads i Berlin? Nu skal man jo ikke sælge skindet, før bjørnen er skudt, men meningsmålingerne er gode, stemningen derude er god, opbakningen er stor. Jeg er ret sikker på, at vi får det mandat i Berlin, som vi kæmper for og knokler for i øjeblikket. Det er helt fantastisk at se, hvordan mit parti simpelthen knokler en vis lemestel ud af bukserne i øjeblikket, og hele mindretallet bakker op omkring det her. Og hvordan flertalsbefolkningen også bakker op omkring det, vi laver. Der er mange, der er kommet hen til os og har sagt, hvor er det dejligt, at SSV stiller op. Vi har det svært med de gamle etablerede partier i Tyskland, og hos os ved man, hvad man får. Noget stedbunden regionalpolitik, og det kan jeg se mange i Slesvig-Holsten bakker op omkring. Så jeg er ret fortrøstningsfuld, når det handler om at få den plads i Berlin. Jeg oplevede, at da Simon Faber var overborgmester i Flensborg, der blev han udsat for nogle ret voldsomme angreb, især hvis han henviste til noget mod nord, altså til Danmark. Der opstod sådan en betydelig tysk modstand mod dansk. Hvordan har du oplevet også situationer, hvor du kan mærke, at nogen siger, at I danske, I skal ikke komme og bestemme her? Jamen, jeg oplever det en enkelt gang imellem stadigvæk på gågaden, når jeg står og laver valgkamp for SSV. Men det er blevet væsentligt mindre. Jeg vil sige, det vi oplevede for nogle år siden med Simon Faber, hvor alle de store partier gik sammen mod Simon og SSV, det sidder stadigvæk dybt hos os i Flensborg. Fordi det var ikke kun mod Simons politik, det var også en del af dem, som gjorde det for at få det danske mindretal vippet af pinden i Flensborg. Men stemningen har heldigvis ændret sig, også i selve landsregeringen i Kiel, hvor de konservative 40 var meget kritisk, og måske endda også gjorde ting og sager ved mindretal, som ikke ligefrem fremmede vores arbejde, er man gået over til at være inkluderende og være positiv og imødekommende, fordi man har fundet ud af, at vi er en del af samfundet. Så der er sket en forandring. Men ja, der er stadigvæk lidt modstand ude blandt befolkningen, men den er ikke så stor mere, som den har været. Og man accepterer os ikke kun som parti for det danske og frisiske mindretal, men også som regionalt parti. Kan borgmesteren i Haderslev hedde Carsten Letschmidt fra den 1. januar 2022? Jamen altså, hvis du spørger mig,
så mangler ambitionen jo ikke noget. Men hvis vi skal se realistisk på det, så vil det være helt klart, at en midteralliance i Haderslev af flere små partier, der kan stille en borgmester, det vil være godt for Haderslev. Og Bybro på tværs af det, der lige nu ser ud som en præsidentvalgkamp mellem Henrik Grønnow og Mads Skov, og det arbejder vi på. Grønnow for Socialdemokratiet og Mads Skov for Venstre. Ja. Ja. Kan I komme ind imellem der? Jamen, det ser jo ud til, at vi i de små partier på midten har medvind lige for tiden. Ikke? Det gælder jo ikke kun de konservative og radikale Venstre, måske lidt udfordret, men vi har jo også nogen som kristendemokraterne, der på folketingsniveau har haft nogle gode valg her på det sidste, og som jo gør sig til igen her i kommunalvalget. Og lad os nu se, om det er nok til, at vi bliver tungen på vægtskålen der i midten. Efteråret 2021 er tiden moden til, at et medlem af Slesisk Parti, et medlem af det tyske mindretal, kan blive borgmester i Sønderjylland? Altså, at der kommer en politisk situation, hvor man kan blive nødt til det, fordi at der er noget, der ligesom har gjort, at man er lige så splittet som for eksempel i Tønder. Det kan sagtens være, at man da kan finde en situation, hvor at en Slesvigs partispidskandidat kan gå hen og blive borgmester. Men som udgangspunkt, så er vi jo udfordret af den samme dagsorden, som har gjort sig gældende i Flensborg, hvor der er nogle nationale skemysler stadigvæk. Og hvis man spørger i Haderslev, jamen, så er der to kandidater til borgmesterposten, der udelukker. Den ene er Enhedslisten, og den anden er Slesvigs Parti. Men lad os nu se, det kan altid komme lidt anderledes. Jeg ønsker jer begge to det bedst mulige valg, som I har fortjent. Tak til Stefan Seidler, SSV, spidskandidat til forbundsdagsvalget den 26. september, og til Carsten Leth Schmidt, spidskandidat i Haderslev til kommunalvalget den 16. november. På gensyn.